Nej, man skal bruge et map. Nej, er du dum? Kan man? Du skal bruge et map til at lave en fucking kompas. Nej. Jamen hallo, Adrian, det er jo på grund af, at han er sort, og hans stjerne er ikke helt developed. Okay, wow, det er crazy. Jeg har det på video, jeg har det på video. Det er crazy sagt, det der. Bro, Jeg har det også lige, jeg har det på video. Nej. 3 gange, bro. Jeg optager jo også. Fuck. Bro, jeg blev cut in hvad? 12k. Ja, eller mere. Nej, men optager I faktisk, Adrian? Ja, Optager du jeg har også? lige gjort det. Nej, poster hvor? Nej, jeg lægger. Nej. Det er ikke sjovt. Nej, har du det faktisk, please? Ikke kigge. Ikke kig hvor? På Snapchat. Nå, på nej, hvorfor har du postet? Oh my god, jeg har ondt i maven. Jeg har ikke lyst til at spille Minecraft på grund af, at I er så fucking tryhard nu. Nu har jeg ikke lyst til at spille mere. Nej. Det er done for. Nej, bro, jeg er cooked. Hæv, du render rundt med vandmelon, bro. Wow, det er stadig jeres klip, det der. Cook. Der er en lille baby, grøn zombie. Elias, er du klar? Kom, ja. Bro, hvad laver du på vej til min? Put den. Er de base derovre? Okay, tak. Skal der løbes? Hvor er du henne? Bro, jeg tror det var invisible, det er pludselig. Crafting. Kan du se, hvor hurtigt jeg var der? Det bliver sort. Screen element 2 out of 2. Use mouse cursor or tab button to Jeg er hurtigere select end dig. Jeg så det. Jeg er hurtigere end Emil, jeg er sort. Jeg er sort. Eller hvad fanden det er? Jeg skal bruge den til Nej, noget. det er min. crafting. Min. Men hvor fuck? Jeg ved Den ikke. har vi meget kun i soveværelse. Use Nej, mouse havde du cursor overhovedet or placeret tab din button to ting? select Ja. element. Jeg har placeret min ting, jeg har key. Ja, der har vi. Secret environment. Secret environment. Vent lige lidt på mig. Kom Okay, men jeg kan lige Okay, jeg kan godt se, du Ja, det kan jeg ikke med. Elias, er det ikke? Ja, kig. Se hvad han hedder ham der. Hvad er det, der gør? Hvor der faktisk no way, at jeg vil faktisk... Og så Når har vi alle sammen... Når der vi efter det vi har klaret Ender Dragon, så vil jeg begynde at så lave, her- Mouse cursor or tab button to select lave element. sådan OL. Ja, han. Det kommer til at blive fucking Er du færdig i S2? Er du færdig? Kig her. Her der har vi en baggang. Hvor er du henne? Jeg er under et træ. Og så har vi vores potting middle. Og jeg bare lige komme op igen. Og her har vi vores narrow portal. Fordi, kan du ikke lige hjælpe mig? Her er vores Jeg kan lige op, jeg kan gerne have de her streamlights. Det er sådan en Iron Gun. Jeg elsker Jamen kan man ikke komme på dem med silk? Nej, men jeg kan få dem. Jeg har altid hånden. Pas på, Emil. Hvis du tager den under, du falder. Jeg har en blok under, du kan godt tage den under dig. Jeg har en blok under dig. Ikke spise ham. Stop. Ikke spise Åh, ham. det er uheldigt. Nej, hell no. Back off. Snipe, 360 snipe. Screen element 2 out come of on. 2. Sniper du ham, jo! Use mouse cursor or tab button to select element. Og jeg skal lige dække dig af. De der humper ham. Ja, det er det, jeg kigger på. Nå, her. Thank you. Thank you. Thank you for the house tour. Thank you. Lige når du kommer ind, bare ikke Back off, nigga. Det er til video, det er til... Go. Og jeg der var så klog. Ja. Det er crazy, at der er ingen af jer, der havde Det fucking skulle være- første kasse til munden til musikeksamen. Og I stadig synger den. Det er crazy. Og vi kunne gå på vandet. Sådan. Nu er vi godt lige. Sådan der. Der er lige at kigge. Jeg ved det, den er vej. Ja, man opfinder nye lyrics. Ja, lad mig cook. Første kaster på munden. Nej, anden kaster på munden, bro. Ja, okay. Det er crazy. Den kaster på munden, okay. Anden kaster på munden.
Stian, lav lige beatet Og til mig. nu, Adrian med de anden kærester på Mars. Det er det, min kom. Jeg tror, det var der minus der. Åh, der er no way, det bliver mørkt nu. De der fucking dumme. Bro, jeg har lige lavet beatet. Hvorfor synger Og sang ikke. Ja, okay, klar. Og jeg der var så ung. Jeg troede, vi skulle være de første kærester på Mars. Med vores himmelrum. Bare lige nu og lige her. Wow, det er faktisk smukt herfra. Fuck, det er faktisk smukt. Jeg troede, vi Elias, prøv at kigge ud mod solnedgangen. de første kærester på Er Mars. det Minecraft der? Det er virkelig... Jeg troede, vi skulle være. Wow, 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 wow. De første kærester på Mars. Måske er jeg heldig, hvis jeg har taget et billede. Og jeg der var så dum. Og jeg der var Jeg Graphic. troede fast og fuld, Screen element 2 out Jeg of ved. 2. at Use vi mouse cursor or kunne tab gå button to select på element. jorden. på jorden. Med vores drejebog. Okay, nej, det er længere den vej, det er længere den vej, det er længere den vej. Skrevet i alt Chat hurtigt. screen. Ja, Input mig message lige and skal press se. enter to send. Ene ord, to det Use mouse tredje. cursor or tab button to Jeg select element. troede, vi skulle være skal være hvad? de Large første Use kærester på mouse Mars. cursor or tab Hvorfor siger button to du? select element. Sidste skoledag. Du må se sunge. Du lyder lidt Ja, men- Chat screen. De message første and press enter to kærester på Mars. 0/4 players. Du lyder ikke som en af dem der, som der er med i det der Main up cringe chat challenge. screen. Input chat screen. Men det gør du low-key lidt, jeg ved ikke hvorfor. Send. det er fint, det er oh my. AAAA. Så lyder de, så synger de sådan Input lidt, og så siger de message stop I and bare, press og så enter det to siger de send. sådan sidste ord. Crafting. Screen element 2 out of 2. Både fast og fuld. Use mouse cursor or tab button Jeg to skal se, select at det er, element. Siger, at din video bliver for lang. Oh my god, stop det bare. jeg føler måske godt. Nej. Vi Her, skal optage en det 10 er det minutter. tæt på, det er det tæt på, det er det tæt på. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har optaget. Jeg tror, Ja, at det stop den, bro. Du kommer ikke til at